Så sidder vi ved Skjern Å, hvor jeg vil gerne lige komme lidt vejledning omkring brug af fluegrej her ved åen. Lige nu der er vi ude på den ydre del af åen. Der er bredt. Der er ofte skal vi kaste 25, 27, 28, 30 meter. Og der er det praktisk at have en forholdsvis lang fluestang. Ser vi på fluevalget, så er det typisk fluer i bajs variant af den, der sidder på her. Det er en meget populær flue. 5-7 cm lang med en lang blød vinge. Og så skal man selvfølgelig have den monteret med en modhageløs krog. Vi bruger generelt kortere skydehoveder i Danmark til åfiskeri, end man gør i Norge og Sverige. Og det skyldes jo i høj grad, at når man skal lave sit kast, sit mange bruger underhåndskast, så er der ikke meget plads, fordi vi har alle de siv. Så derfor så er det klart anbefalet. Kort skydehoved, synke lin, synke 3-4, omkring 13 fod, og så ellers en stærk stang, for det er store fisk herude. Nu står vi i det nederste af Vorgod Å, og som I kan se, så er åen her noget smallere end selve Skjern Å. Der er rigtig, rigtig mange stor variation i åen. Hele tiden veksler det. Strømretningen den løber den ene vej, den anden vej hele tiden. Det stiller rigtig, rigtig store krav til fiskeren, men også til det udstyr, man bruger. Og udrustningen for mit vedkommende, der har jeg valgt at bruge en switchstang på 11 fod. Kastevægt cirka omkring 20 gram. Meget, meget kort skydehoved på 6,5 meter. Sådan jeg kan styre fluen, og det ikke er strømmen, der bestemmer for mig, men jeg selv er en stor del af det. Inden du går til åen, så husk at sætte dig ordentligt ind i reglerne. Dem kan du læse om på nettet, eller du kan gå i Laksens Hus og få meget mere information.